efter opturen i går, Danmark med en sindssyg kamp 4-0, og Italien, Østrig, en fremragende kæmpe gyser. Så ser vi ind i dag, desværre i dag, lort, gutter, det er desværre det første, jeg kommer til at sige om i dag. Vi skal selvfølgelig se på, vi så selvfølgelig det hele, Holland mod Tyrkiet og Belgien i Portugal. En dårlig dag, gutter, men det kan alle falde kampe. Du kan ikke forvente, at kampen er kvalitet, du kan ikke forvente mange mål, du kan ikke forvente festfyrværkeri. Italien, det blev jo også 0-0 for længe spilletid og så videre. Så du kan ikke forvente det store, men vi ser det hele, og det handler ikke om at spille flot fodbold, det handler om at vinde lortet, ikke gutter? Vi ser på det alligevel. Det ved den så ikke. Nu kommer den. Ja, vi starter med den første gang. Vi snakkede om, at det var bedre, og det skal vi lige ud af verden den her først. Fordi Danmark skal møde Tyrkiet nu. Den er confirmed. Danmark skal møde Tyrkiet nu, gutter. Så der er ikke så meget at sige andet end... vi er en sejr over Tyrkiet for at være i... Og hold nu fast. EM-semifinalen. Rammer man en semifinal, så er der én kamp for finalen. Vi er deroppe over, at det er meget, meget, for det er meget psykotisk, hvor det er meget vanvittigt, hvor vi rammer noget historisk i min levetid osv. Så videre, ikke? Vi lever i en tid, der er svært at fatte lige nu. Det skal vi snakke meget mere om. Altså, Danmark skal mod Tyrkiet, og julemanden, han siger, at... det er bedre at møde Holland end Tyrkiet, selvom Holland har bedre spillere. Det siger han, jeg ved ikke, hvor meget du skal ligge i det, julemanden, han siger jo, hvad han siger, for ligesom, og der han har en grund til at sige. Det kan også godt være, at han mener det, men lige meget hvad, så føler jeg, at okay, Tyrkiet, Danmark er røget ud til Tyrkiet før 2004, røget på røv albu og så videre, vi tager 3-0, men... 2021. Det bliver meget spændende, Danmark Tyrkiet. Jeg skal nok lave en video med det. Nu ved vi, det bliver Tyrkiet. Jeg skal nok lave en video med en af dagen. Jeg ved ikke lige, hvad dag det bliver, men jeg skal nok minimum dagen før, eller på dagen, skal jeg nok lave en video, hvor vi snakker om det. Det er Holland, Tyrkiet. Og lad os se, hvis der er afstillingen hurtigt. Vi kender jo ikke de tjekkiske spillere så godt. Patrick Schick, 4 kasser nu. Peter Schick, vi kender dem ikke. Altså, Suchek kender vi fra West Ham, men altså, man kigger på navnene, du ved, man støder ikke, du ved, vel? Støder vi ikke, men det er jo lige meget, man kan også spille i den tjekkiske liga, der er fremragende. Jamen, det er Ligue, det er Vrij, Blind kender vi, Dumfries, Wijnaldum, Frankie de Jong, Arnholdt, Marlin og Memphis. Og det, der sker i dag, gutters, det er, at første halvleg, lidt chancer. Marlin i anden halvleg havde faktisk en friløber, men hvis det var med en helt syg helaflevering, eller med helaflevering, eller fanden det var, laver en aflevering til Marlin, som så er helt lignende med udmanden, og der skal han bare sparke eller chip eller et eller andet, så vælger han at drible ud for, altså han vælger simpelthen at drible til højre for, til venstre for udmanden, til højre for sig selv, og så udmanden tager den bare i stedet, altså han tager bare fat i bolden, i stedet for, og så bare score. Det koster sejren, og så det, der afgør kampen i dag, det er, at det ligger, lige får en stor jernbydning. Han bliver overspaltet af en gedemis fra, jeg ved faktisk ikke, jeg kan ikke huske, den var, fra Tyrkiet. Og det, der så sker, jamen, så tager han så fat i bolden. Og tit så laver forspiller den der med, at, eller bare spiller generelt, men så kaster de sig sådan ned over bolden, når de er i gang med at få frispark, og så dømmer dommeren til standard frispark til dem. Men hvis der så ikke er frispark, jamen, og du så og han var sidste mand, jamen, så er det klokkeklart rødt kort. Han starter med at få gul kort, tjekker på VAR, og da vi ser det i langt indgift, der ved jeg godt, der er rødt der, fordi det, han tager bevidst med hånden. Så rødt kort, og det koster kampen. Lige så snart det får rødt kort, så kan holde han ikke mere. Og det er lige starten af den halvleg, der ved vi allerede, nu vinder Tyrkiet. Scorer de så op på sådan en hygge hovedstød, og så lukker de kampen på kontra. Og Holland havde ikke noget at komme med efter de fik rødt kort. Holland var slået til standardkrist, de var færdige. Så stor skubbelse for Holland. Meget stor skubbelse for Holland, det vil jeg sige. Fordi at de vinder jo alle tre kampe i gruppen, og det ser godt ud, og vi tænker, at de spiller godt. Men så godt var det heller ikke, gutters. Det var det ikke, og i dag det lige koster det. Og sådan er EM. I en hjernebødning er det ligt, og så er det ud. En ikke særlig god kamp, gutter. Danmark skal møde Tyrkiet. Det er jo bedre at møde Tyrkiet end Portugal. Altså, Danmark skal være glade, ikke? Vi møder Tyrkiet. Vi kunne have mødt Belgien, Tyskland, Frankrig,
Italien, Portugal, Belgien. Vi kunne have mødt de helt store gutters. Det var for Tjekkiet. Det er noget af det bedste, du kan få i kvartfinalen. Det er det bedste, du kan få. Danmark kan ikke få det bedre. Wales og så Tjekkiet. De kunne ikke have skrevet det bedre, gutters. Nu skal Danmark vinde over Tjekkiet. Hvis Danmark tjener på Tjekkiet, så vil jeg faktisk være ret skuffet, fordi jeg føler, at vi har gang i noget stort her, Danmark. Det føler jeg, at Danmark har gang i noget stort her, gutters. Det føler jeg virkelig. Så jeg bliver skuffet, hvis Danmark ikke vinder over Tjekkiet. Tjekkiet er ikke dårligt. Spiller god fodbold, gutters. Vi har set det mod Grønland. Vi har set det mod Kroatien. Det taber snæver til England. Vi har set, at de har været stabil hele vejen igennem. Jeg føler, at Danmark er lidt favorit mod Tjekkiet. Men det skal vi snakke meget mere om. Nu skal vi lige hurtigt videre med dagens anden kamp. Og så var der jo den store kamp i dag, hvor vi tænker, okay, nu vi snakker om at streame. Ej, det har ikke været så godt i dag. Men senere, så kommer den store Belgien-Portugal. Og Belgien vinder 1-0. Hazards lillebror, Thorgan Hazard, scorer en kasse. Lad os lige se startstillingen. Ronaldo, Diego Xhosa, Silva, Sanchez, Palinha, hvad fanden hedder, Moutinho, Guerrero, Diaz, Pepe, Dalot og Patricio i kassen. Bruno sidder på bænken. Bruno har ikke ramt niveauet. Det er som om Bruno, han føler sig lidt trykket af Ronaldo. Ronaldo, han ligesom, han er en stor mand. Det er ikke alle, der kan spille sammen med Ronaldo, fordi han er en, han fylder meget. Så ja, Portugal ude. Og Portugal, gutters, jeg har faktisk været skuffet over Portugal i denne slutrunde, og vi analyserer lige nu Portugal. Først analyserer vi lige på Portugal, før vi analyserer på kampen, at Portugal første kamp spiller mod Ungarn, det står 0-0 i 84. minut, så scorer de så tre kasser, godt nok til sidst, men de scorer først i 84. minut, og Ungarn får egentlig et mål annulleret der. Så Portugal dumper i første kamp med Ungarn. De får 3 point, men dumper i forhold til, hvad vi forventer. Vi forventer jo store ting af Portugal her. De vinder igen for 5 år siden, og deres hold er bedre nu end for 5 år siden. Så ja, det er rigtig skidt. Anden kamp, der bliver de spillet ud af banen af Tyskland, taber 4-2. Tyskland dominerer, de scorer sig på en kontra, og så Tyskland dominerer igen og scorer masser af kasser, og så får de så en lidt random mål, ikke? Og masser af straffe så mod Frankrig. De fik også straffe mod Ungarn, og så får de straffe mod Frankrig. 2 straffe, og de skulle også tabe til Frankrig. De skulle have spillet udgjort mod Ungarn, og tabt til Frankrig, så er det også ude i gruppen. Så det er faktisk, Portugal skulle ud i gruppen, så det gør ikke noget, de ryger ud her, gutters. Jeg er, altså, det hold, der har skuffet mig mest, det er Tyrkiet. Tyrkiet, klar et af dem, der har skuffet mest. Portugal 2. Det har elendigt, det var dårligt i dag. De rammer stolpen en gang, ja, men ja, så var de ikke rigtig farlige i dag. Det var de sådan set ikke, Portugal. Lad os se statsene. De har faktisk alt. De har mange chancer her. De har faktisk kun et skud på mål, Belgien. Men det er sådan set lige meget. De Bruyne bliver også skadet i en svinestreg bag fra attacken, så bliver man selvfølgelig skadet. Men selvom Portugal har flere chancer her, så en fortjent sejr til Belgien. Det fortæller ikke hele sproget det her. Fortjent sejr til Belgien. Selvom Portugal dominerer, så er det en klar fortjent sejr til Belgien. Begge spillede bedst. De scorer også faktisk i bommestrop af Patricio ind i kassen. For det har sagt bare, den knækker lidt sparket, men han skal sådan set tage den, for den kommer ikke særlig yderligt. Så, men jeg synes, det er 100% en fortjent sejr til Belgien. Portugal meget, meget, mange frispark, meget destruktiv, en dårlig, hård spillekamp. Selvom Portugal havde flere chancer til sidst, så vil jeg stadig sige, at Belgien fortjener sejren. Hazard gør det fremragende ud på kanten, holder fat, godt fat i bolden. Hazards lillebror Thorgan scorer kassen. Lukaku er jo en monster foran, det ved vi. Jeg ser ikke Belgien gå hele vejen, det gør jeg selvfølgelig ikke. Jeg vil sige, at det er Frankrig. Nu skal de møde Italien i Belgien. Det bliver spændende, om Italien kan køre dem over her. Det bliver meget interessant kamp i Italien. Det bliver meget, meget spændende. Så selvom vi er lidt nede i dag i bundholdningsniveau, så sover vi på det, og så støder vi igen i morgen. Sådan er det jo i EM, ikke? EM, der sover du på det, så kommer du op med en stødning i morgen. For husk nu, hvad er det nu, der går ved det her EM? Danmark i kvartfinalen mod Tjekkiet, gutters. En kamp fra semi. Og hvis vi går ved semi, så er det en kamp fra... Og hvilken kamp? Finalen! Gutters. Det bliver fremragende det her. Ja, Portugal er ikke rigtig noget at komme med. Pepe han er en vild mis. Ronaldo ikke rigtig noget i dag. Altså, det kan godt være, at når du kigger på statsen her, at de har klaret mest Portugal. 3 gange så mange skud off target, og 6 gange så mange skud på mål, men alligevel en fortjent sejr til Belgien. Det må jeg alligevel sige, Gutters. Det var det. Fortjent sejr.
Og de havde også scoret to kasser mere, hvis Carrasco han ikke havde været så dårlig. To gange i kontraren, så Carrasco spiller så dårligt. Man kan godt forstå, hvorfor han, ja, han har spillet i Kina. Han er kommet tilbage til det. Det kunne nu have spillet fandme dårligt, det mener jeg synes. Nå. Fint over Portugal ude, Guttas. De har skuffet mig rigtig meget. Jeg er meget skuffet for Portugal. Jeg brækker mig egentlig over det, Portugal. De var dårlige, Guttas. Og det fortjente de ude hjem nu. Vi kommer ikke til savnen. Danmark kommer længere end Portugal allerede, kan du se. Så det er fint nok. Portugal får vi at takke. Holland får vi at takke. Det var dårlig dag i Holland. Det var rigtig dårlig dag i Holland. Ikke fordi Tjekkiet spiller godt, for det gjorde de ikke. Det gjorde Tjekkiet overhovedet ikke i den her kamp her. Overhovedet ikke. De var ikke gode Tjekkiet. Hverken Holland eller Tjekkiet var gode. Danmark har spillet bedre end begge hold her i dag. Det var en dårlig kamp. En forfærdelig kamp, synes jeg faktisk, at det var. Jeg er meget skuffet over både Holland og Tjekkiet i dag, for Tjekkiet vinder på grund af røde kort. Ellers kunne Holland lige så godt have vundet. Så ja. Altså, vi sidder tilbage med, at det eneste hold, vi har set i dag, der har været bedre end Danmark, det er Belgien. Det er det eneste hold i dag, vi har set bedre med. Portugal var ikke bedre end Danmark. Det var det ikke. Der er nogle større navne, men Portugal var ikke bedre i dag end Danmark. Så ja. For rundt. Og i morgen, gutters, der har vi Kroatien, Spanien. Der laver en prediction, der kommer op i morgen tidlig. Kroatien, Spanien, Frankrig, Schweiz. Papiret er ikke sådan helt stødning, men jeg ved aldrig. Frankrig, Schweiz her, gutters, der skal du ikke undervurdere, for der kan ske psykopatiske ting. Ligesom med Italien og Østrig, du skal ikke undervurdere den her kamp her. Det skal du ikke. Vi lærte jo mod Italien og Østrig, at vi ikke skal undervurdere de mindre hold. Og Schweiz, de kommer for at vinde. Schweiz kommer for at vinde, det er klart, det gør de mod Frankrig. Og hvis de opsætter mod Frankrig, så er det altså rigtig fedt. Lige pludselig, så er det rigtig, rigtig fedt. Ja, det er bare fedt, hvis det sker. Og så Kroatien, Spanien. Lad os nu se, hvad der sker. Den er meget åben. Modric mormor mod Spanien. Måske for Alvaro Morata eller Gerard Moreno gang i den. Gerard Moreno. Fanden hedder. For gang i den. Men altså, også der ikke i buksen over Spanien, vel? Gør vi altså ikke. Men altså, det er knald og fald kampen, Guttas. Det er et hjørnespark. Det er et straffe. Det er en genialitet. Det er en dårlig miss, der flækker den ind i kassen. Alt kan ske i morgen. Jeg skal jeg lægge dig i videoen, kommer morgen tidlig. Så ja, en lidt trist dag efter festfyveri i går, Guttas, der havde vi den store dag. Danmark kraftfinalen. Altså, shit. Det er en helt, helt kæmpe dag. Vi troede, dagen ville blive godt. Det blev ikke godt, men det blev en klassisk knockout-kamp. Og Belgien, det var ikke super godt i dag med Portugal. Det var det ikke, men det er jo lige meget, fordi jeg er videre. Ikke? Og hvis Belgien vinder EM, jamen, så hvem husker så bagpå, at de spiller en skidt kamp med Portugal. Fortjent Portugal ude, Holland fortjent ude også, når de ikke taber sulten. Så farvel til to store hold, Holland og Portugal ude i 8. finalen ude. Og det er skidt. At de er ude her i 8. finalen, må man sige, det er meget, meget skidt. To store hold, de skal minimum kunne ikke kvartfinalen. Man kan ikke rigtig være skuffet over overhovedet i kvartfinalen med de to store hold, for det er kvartfinalen top 8, du ved, ikke? Men man skal lige vinde en knaldfaldkamp, før det har været rigtig godt i EM. Ikke for at man rigtig støder. Du kan se, hvor meget vi stødte i går, når man vinder en knaldfaldkamp. Så det bare, pff, ikke, man, det er bare, altså, man går jo fra at være 16 tilbage. Man, 8 hold ryger jo ud, jo. Altså, når man vinder en knaldfaldkamp, så vinder man over 8 hold. For så ryger 8 hold ud, ikke? Halvdelen af dem, der med, ryger ud. Det er derfor, knaldfaldkamp er sådan helt vanvittigt. Prøv at overveje, Danmark i går slår Wales ud. Men de slår også... Nej, ikke 8 hold ud. Jo. 8 hold ryger ud, for der er 8 kampe. 8 hold ryger ud, Guttas. Det er så bare... Det er stort. Tak for i dag, Guttas. Ikke en vild dag, men i morgen kan blive rigtig, rigtig godt. Og så ser vi selvfølgelig også frem mod den her dag her. England, Tyskland ser selvfølgelig frem mod. Og Sverige, Ukraine, vi forventer, at vi svensk sejr, ikke? Men Danmark skal spille her på lørdag, Guttas. Den 3. august. Danmark skal spille her klokken 6. Det bliver klokken 6 igen, Guttas. Danmark, Tjekkiet i Baku. Det er Azerbaijan. Så der er ikke så meget at sige. Så kryds i kalenderen. Danmark, Tjekkiet, Guttas. Hvis vi vinder den her kamp, så er det semifinalen. Og så går jeg fuldstændig amok, fordi så skal vi møde enten Sverige, Ukraine, Tyskland eller England. Og hvis vi forventer, at Sverige går videre. Sverige kan godt vinde, Guttas, over Tyskland og England. Det kan de godt. Det kan Sverige godt, Guttas. Det lover jeg for, at de godt kan. Chancen er til stede. Jeg vil sige, at Sverige faktisk 40% chance for at vinde over de kampe. Lige om hvem det er.
Og så kigger vi måske ind, hvis der må gå videre. Måske Sverige i semifinalen går der. Prøv lige at overveje det. Men der er lang vej endnu. Nu skal vi nå Tjekkiet. Første step er Tjekkiet. Hvis Danmark, kvartfinalen var et håb, vi havde. Semifinalen er en drøm. Hvis vi rammer drømmen, gutter, så ser vi på det. Okay? Tak for i dag, gutters. Kan I have det rigtig godt. Og så ses vi i morgen til endnu en stor dag i EM-land. Nu er det jo den 27. nu. Og EM har været i gang, nu startede det den 12. Så det var i gang i 15 dage. Og EM slutter jo om 1, 2, 3. Slutter om 14 dage, gutters. Præcis på min fødselsdag. Jeg har fødselsdag den 11. juli på finaledagen. Så over halvdelen af EM er slut nu, gutters. Vi er halvvejs igennem EM. Mere end halvdelen er halvvejs igennem EM. Er vi igennem, ser den her video i morgen, jamen så er vi langt over, altså er vi over 50% igennem EM. Husk at nyde det, gutters. Det er heldigvis kun et halvandet år til, vi er her igen. Men husk at nyde det, fordi når EM er slut, så kommer vi til at sidde tilbage og med den her følelse af. Det kunne være fedt, så de kom på kampe i aften, ikke? Gutters, vi ses. Farvel til Ronaldo, og farvel til Depay, Wijnaldum, Frankie de Jong. Farvel til nogle store navne. Danmark lever mod Tyrkiet på lørdag, gutters. Og jeg streamer Danmark-Tjekkiet. Jeg har besluttet mig for, fordi det vil jeg gerne lige sige til sidst. Jeg vil gerne lige sige til slut, at jeg har jo set med familien de to første kampe. Belgien, Finland, Danmark-Tjekkiet-Finland, Danmark-Tjekkiet-Belgien. Det gør de. Og så så begge kampe så med familien. Så Rusland ser jeg ikke med familien. Vinder 4-1. Wales ser jeg ikke med familien. Det skulle jeg ikke gjort, men det var jo det sidste øjeblik. 4-0. Og derfor så tør jeg ikke nu, jeg mener det fandme alvorligt, jeg tør ikke lade være med at streame Danmarks kampe nu. Jeg er meget overtroisk med sådan noget, du ved, jeg skal huske at tage de rigtige sko på, og huske at røre dørhåndtaget mange gange, og alt det der, du ved, ikke? Husk at åbne og lukke skuffen her, du ved her, ikke? Husk at åbne og lukke skuffen 18 gange, eller så vil jeg Danmark ikke, vel? Altså sådan det her er det. Så jeg streamer resten af Danmarks kampe, gutters. Det bliver jeg nødt til. Også hvis det er finalen, brugtes. Også hvis Danmark kommer finalen til finalen. Jeg streamer resten af Danmarks kampe. Det gør jeg. Fordi jeg tør simpelthen ikke andet. Vi har et eller andet gang i på streamen. Vi har et eller andet. Vi connecter på en eller anden klinge. Vi støder sammen. Vi bouncer i chatten. Det er dollesvinet. Vi tror på den. Energien, brugtes. Den er der. Og den tør, jeg tør seriøst ikke streame. Jeg bliver nødt til at streame. Jeg tror, at hvis jeg streamer resten af kampene, så er der chance for Danmark vinder EM. Men jeg er bange for, hvis jeg selv med familien, så kommer den ikke. Gutters, der er mange teorier. Hvis du har set hele den her video, så slår jeg lige en lille skid der. Så hvis du kunne høre den skid der, så skriv lige ét nede i kommentaren. Hvis du har set hele videoen, så er det ét nede i kommentaren. Hvis du ser hele videoen, så er det ét nede i kommentaren for den fucking skid. Vi ses i morgen til endnu en stor dag, gutters. Hej.